Velkommen til TV Udfordringen. Ved siden af mig har jeg redaktør Henrik Nissen, og mit navn er Lisbeth Thomsen, og vi vil se lidt på de nye artikler i Udfordringen, som er udkommet her søndag. Ja, og som vi kan se her bagved os, så har vi noget om kirkedagene, som jo foregår næste torsdag, Kristi Himmelfartsdag. Og fordi det foregår Kristi Himmelfartsdag, så har man også kaldt det for himmelske dage. Og der foregår utrolig mange arrangementer der i København, hvor det holdes i år. Og den vigtigste begivenhed er måske, at der er sådan et arrangement, der hedder Bøn for Nationen, som, eller Prayer for the Nations. Og det foregår på Nytorv i København, og der er Bertel Haarder en af talerne, eller han er hovedtaleren på det møde der. Og så det, og så er der jo andre ting også. Der foregår mange spændende ting på Nytorv. Fredag aften er der en koncert med Martin Schmidt, som er tidligere medlem af Delirious, som er et kendt band blandt mange kristne. Ja. Og Hymns from Nineveh, Jonas H. Petersen, optræder også. Og så er der fakkeltog. Bagefter Prayer for the Nation er der fakkeltog til Christiansborg, og det er til, for at ligesom gøre opmærksom på de forfulgte kristne i hele verden. Godt, så har vi inde i avisen, der har vi blandt andet på side 2 en artikel om Johnny Nord, som jo fører sag imod staten på vegne af ca. 300 danskere, som synes, der foregik noget forkert, da homolovgivningen blev indført. Altså den her ordning med, at man kunne blive viet i folkekirken, at homoseksuelle kunne blive viet i folkekirken. Og der har Johnny Nord i forbindelse med det lavet en bog, som hedder Retsprotokollen. Og der gennemgår han selv hele sagen sådan i bogform, hvis man er interesseret i at se detaljerne. Og det, der er lidt spændende i den, det er jo, at han gør opmærksom på, hvordan Manu Sareen, han jo praler faktisk med i sin egen bog, om at han har snydt biskopperne. Og en af de ting, der foregår, det er for eksempel, at Manu Sareen sørger for, at der bliver lavet en pressemeddelelse, som han så sender til biskopperne og beder dem om at godkende den, samtidig med, at han så siger, at den vil blive offentliggjort næste dag. Men klokken 3 om natten bliver den så sendt ud over radioen og så videre. Så biskopperne bliver faktisk taget lidt ved næsen i den situation. Og det er nogle af de ting, som Johnny Nord han kuglegraver i den her bog. Han er jo gammel BT-journalist, og han får virkelig skovlen under Sareen i den her sag. Desværre så er det jo ikke helt sikkert, at han vinder sagen, men han får i hvert fald ligesom afsløret tingene, synes jeg. Det er også vigtigt. Godt. Så har vi også en historie om en, der hedder Erik Madsen, som er bilsynsmand, ganske almindelig dansker. Havde ondt i nakken, blev helbredt for det, overnaturligt helbredt ved bøn. Og han har lige været en tur i Afrika nu for at ligesom få noget nyt, få et gennembrud i sit åndelige liv. Der tager han simpelthen ned, bruger en masse sparepenge på at tage til Afrika ned og møder en prædikant dernede i Kamerun, som så beder for ham osv. Det fortæller han om i den her artikel. Og der er mange åndeligt søgende mennesker i Danmark. Vi kommer lidt tilbage til en konference, som vi har en reportage for os. Så er der kirkedagene. Kan du sige noget om det? Det vi har jo sagt lidt allerede egentlig. Vi har sagt lidt, ja. Man har også mulighed for at høre Danmarks største gospelkor, som er på i løbet af de himmelske dage. Ja. Så er der en konference på Menighedsfakultet i Aarhus om forholdet mellem stat og kirke, og det er blevet meget aktuelt jo med den her sag om indførelse af homoseksuelle vielser, fordi det var jo sådan en form for et indgreb, måske også et overgreb på folkekirken. Og spørgsmålet er, hvor lang tid kan den her balance være mellem stat og kirke, hvis staten går ind og bestemmer over kirken? Det skal man så diskutere på menighedsfakultetet. Desuden er der samtidig med kirkedagen en anden konference i Vineyard-kirken, som er en af de nye moderne kirker i København. Og der samler de sådan 1.000 mennesker fra det nordiske. Så har vi som sædvanligt en lederartikel og en prædiken. Og vi har en kronik. Hvad handler den om den her gang? Det er en kronik om bibellæsning. Det er Ivar Larsen, som har skrevet 3 kroniker til Udfordringen. Den her er så nummer 2. Og i den første kronik, der så man på vigtigheden af at læse bibelvers i deres sammenhæng. Og i den her kronik nummer 2, der handler det om også at bruge sin sunde fornuft. Og så tager Ivar Larsen 3 eksempler frem, hvor man ligesom kan se, at det vil slet ikke give mening, hvis ikke lige man bruger sin sunde fornuft og tænker. Og der står også i 2. Timotheus, at den ånd, som Gud har givet os, det er en ånd, som giver kærlighed og kraft og sund fornuft. Ja.
Og vi skal måske lige sige, at Ivar Larsen, han er jo, det er jo ham, der har oversat Bibelen til hverdagsdansk, så han ved jo, hvad han snakker om. Ja, det mærker man tydeligt, når man læser kronikkerne. Det er meget interessant. Han er ekspert inden for det område. Han er også, han har været konsulent på andre bibeloversættelser i Afrika, blandt andet i 30 år eller noget af den stil. Så har vi ugens brevkasse med Orla Lindskov. Og den her uge, der er det en kvinde i 40'erne, som kæmper rigtig meget med angst, så meget, at det ødelægger hendes forhold til andre mennesker. Og hun har talt med nogle psykologer og også fået hjælp til at se, hvor angsten stammer fra, men hun kan ikke få bugt med den. Og Orla, han svarer så, at psykologer giver god indsigt i at se, hvor ting kan stamme fra, men man kan ikke slippe fri fra dem, før man overgiver dem til Jesus. Og han peger også på vigtigheden af, hvad vi fokuserer på. Jo mere vi fokuserer på for eksempel angsten, jo mere vi får det, men hvis vi løfter blikket og fokuserer på Jesus, ja, så er der hjælp at hente. Det er jo netop, jeg synes netop, det er meget spændende det der, fordi at man kan jo virkelig gå til psykolog, man kan få meget hjælp også osv., men det kan ligesom blive sådan en trædemølle, man kan blive ved og blive ved og pille i navlen og blive ved med at finde nogle ting fra fortiden osv. Og det, man tit mangler i den her behandling, det er jo sådan et gennembrud, ligesom simpelthen et gennembrud. Og det er jo det, som kristendommen kan give, og mange mennesker oplever, at læge og psykolog og alle mulige, det har gjort alt, hvad de kunne gøre, men Gud gjorde et gennembrud, og så kunne man måske komme videre. Og man kan faktisk godt opleve det gennembrud som en proces også, så man skal ikke blive modløs, selvom man ikke lige får det resultat, man måske havde regnet med første gang, man bliver bedt for. Jamen. Men Gud er begyndt en god gerning, der er hjælp at få. Ja, det sker jo på mange forskellige måder. Ja. Nogle oplever det netop sådan lige på en gang. Ja, det gør det. Og deres liv er forandret fra det ene øjeblik til det andet, og andre mennesker skal ligesom igennem en proces. Ikke? Ja, vi har også en lille artikel, eller en stor artikel, der handler om, at et dansk forlag, der hedder Skandinavia, har givet 10.000 børnebibler, 10.500 børnebibler gratis til Heidi Bakers arbejde i Mozambique. Heidi Baker, det er jo hende, der har lavet har taget sig af 3.000 forældreløse og hjemløse og forsømte børn, og hun har også lavet meget andet arbejde. Og de her børnebibler på portugisisk, som man taler i Mozambique, de bliver så givet til de her børn, og de tager dem så med ud. De bliver jo brugt rigtig meget. De bliver slidt op, de her børnebibler. Så det er en meget fin gave, der er blevet givet af. Og så har vi noget om fra udlandet, har vi som sædvanligt et par sider, og det er normalt Bodil Lanting, der sidder og fortæller om dem, for det er hende, der redigerer dem, men hun er i udlandet i den her uge, kan man sige. Og vi har også noget om en ateist. Ja, det er en tidligere ateist, som hedder Charles McKissy, som på CBN for nylig har fortalt om sin omvendelse. Og det er faktisk en lidt pudsig historie. Han fortæller om, hvordan han står på i sin toiletvogn i en park, og der er meget beskidt derinde, og der er faktisk så beskidt, at han træder op på selve toilettet. No. Og så hører han pludselig en gospelsang, Oh Happy Days, og så sker der faktisk det, at han glider ned i toilettet. No. Og han oplever, at den her sang rører ham så meget, at han begynder at græde, og pludselig kan han se, at uanset hvor beskidt vi er, og hvad for noget skidt vi sidder i, så elsker Gud os, og det bliver faktisk hans omvendelse. Det er utroligt, altså, hvordan Gud bruger toilet og alt muligt til at kalde på folk. På midtersiderne har vi en stor reportage fra den konference, der lige har været i København, som hedder Awake. Og det betyder noget i retning af vågen op eller blive vågen. Og den var med Randy Clark og med Bill Johnson og Tom Jones. Og de tre, de prædikede fra torsdag aften og ind til søndag aften. Og der var over 1.000 mennesker med til det, og på et tidspunkt måtte man lave en ekstra sal med stor skærm og så videre, fordi der var så stor interesse for det. Og der er sket formentlig over 200 mirakler i løbet af den der weekend. Og når folk sådan kommer og oplever alle de her ting, så er det svært at holde styr på det bagefter, men i hvert fald 50 af dem fik man navne og skrevet ned og så videre. Og de prøver at gøre et stykke arbejde over i Københavns Kristne Kulturcenter med at holde styr på alle de her mirakler. Så det er meget spændende, men det kan man også gå ind på KKR-TV, web-tv, kkr.tv.dk, og der kan man finde de samme udsendelser, når de bliver lagt ud her om kort tid. Ja, så har vi boganmeldelser, og der er for eksempel en anmeldelse af en ny bog om romerbrevet i Nye Testamentet. Og der er også en roman, som er skrevet af
en dansk forfatter, som hedder Massi Møller. Og han har normalt skrevet sådan almindelige verslige romaner, men nu skriver han sådan en kristen udviklingsroman. Og det er jo lidt spændende. Han kalder den Den Fortabte Søn, og den handler altså om en fortabt søn, men fra Vestjylland, som tager ud i verden for ligesom at flygte fra, at han føler sig ikke elsket af sin far osv. Den er sådan beskrevet altså i nutidig form. Men egentlig spændende, at almindelige forfattere begynder at skrive kristne romaner. Det må man sige, ja. Har du noget om de andre? Der er Sørine Godfredsens roman Løft blikket, eller ikke roman, bog, som handler om, at der er blevet en tendens til i vores samfund, at man kigger alt for meget indad på sig selv. Og det er ikke der, man finder lykken, siger hun. Faktisk så er det, når vi løfter blikket og kigger op og har Gud i vores liv, at vi kan finde den frihed og den lykke, som alle mennesker jo egentlig længes efter og leder efter. Ja, godt. Og vi har som sædvanligt også et par ungdomssider. Ja, vi har en reportage fra IM's landsmøde Connect, hvor man havde inviteret ateisttalsmanden Anders Stjernholm for at debattere tro. Ja. Og det kom der jo mange spændende debatter i gang omkring. Og arrangørerne siger, at de blandt andet havde inviteret ham, fordi de gerne vil give rum for at debattere tro. For mange af deltagerne vil jo møde lignende argumenter, når de taler tro ude på deres studiesteder eller arbejdspladser. Ja, men, og, ja der var en, der var måske en side mere. Der var lige et miniportræt af KFS' nye studie, studentersekretær i Syddanmark. Ja. Og så lige kort om rådgivningssiden Adam og Eva, som har iværksat en netundersøgelse om unge kristnes syn på forskellige seksuelle emner. Så der er meget spændende stof i den her avis udfordring den her gang. Og det er jo sådan, at hvis ikke du holder avisen, så kan du faktisk få den gratis. Kan du sige noget om det? Ja, du kan sende en sms til telefonnummer 21 97 11 11. Så kan du prøve udfordringen gratis. Hvis du skriver UDF1, så får du avisen en måned leveret til adressen. Hvis du skriver UDF2, så har du mulighed for at få et gratis netabonnement i 2 måneder. Men vi ses næste uge, samme tid, samme sted.